mountain bike specialized pit comp. Det er en størrelse XL, så jeg vil sige, er du 1,80 m eller derover, så skal du nok kunne ham til at passe den her cykel. Den er udstyret med Acera 9-speed Shimano, og der er hydrauliske skivebremser på. Foran har vi 3 klinger, så i alt kommer du afsted med 27 gear. Forgaflen her, den er låsbar, det vil sige, kører du landevej, så har du en låst, kører du skov, så har du en åben, så enkelt er det. Du må gerne komme ind og prøve den her ved Dannebaks i Røde Kro. Du må også lægge den i kog, så bliver den leveret lige til din dør, helt komplet.